os. Men så tror jeg, at jeg er nogen, der tager fejl i fællesskabet. Jeg er så træt af, at du får sådan en små hår på ryggen, Rasmus. Kunne vi lige gå ned med mig? Så er det. Stop lige, baby. Og andre kommende ekskærester. Prøv at høre. Det er mine sagårsfilm, som jeg har købt ned i læsesten. Er vi enige om det? Ja. Yeah. Og det er mine hår på ryggen, som jeg har fået at spise på fontænen. Lad mig have det i fred, dame! Må jeg høre, hvad er det, du har gang i her? Spørg mig? Ja. Ja, men altså, jeg vasker jo fødderne på dem, der har været til festival. Og de trænger til det, kan man sige, ikke? Ja. Og så er jeg her jo som kirke, som præst her på festivalen. Og så det, at vi netop gør det her, det har jo sin rod i, at skærtorsdag, Jesus sidste aften, der holdt han altergang med disciplene, men han bøjede sig også på et tidspunkt ned, og så vaskede han disciplenes fødder, og så sagde han, at hvis de bare fik vasket fødderne, så var de rene over det hele. Ja, så det er det, jeg gør ved festivaldeltagerne. Jeg vasker deres fødder, og så er de rene over det hele. Jo. Og det kan de også mærke, altså det siger de, de bliver nye mennesker af det. Føler du dig som et nyt menneske så? Ja, altså, delvist. Nu er hun ikke helt værdig. Hvad glæder jeg allermest til her på Nive? Åh, en masse mennesker og musikken. Ja, så der er sammen med alle, man kender. Nice. Hvad er det for en påklædning på lige nu? Det er jo skum. Jeg står her med Alexander, som er pianist, yes, i Wufu Spencer and the Better Looking Band. Ja. Og Alexander, I skal spille på Nive Festival lige om lidt. Kan du fortælle os lidt om, hvordan I er kommet hertil? Jamen, vi er kommet hertil i en konkurrence, der hedder Way Up North, som har foregået inde på studenterhuset for et stykke tid siden. Og der er så tre bands, der er gået videre derfra, og vi er så et af dem. Rufus Spencer, og det er vi selvfølgelig rigtig glade for, ikke? Og så at spille her på Nibe, det er super fedt, og det går lynhurtigt. Lige pludselig så står man bare med et sæt nummer, og så skal man spille på Nibe, og det er super fedt. En rigtig varm sommerdag ude på en lille plads herude. Der er vi samlet 200 mennesker. I kan se det over i museet derovre. Årets hovednavn dengang, det var de her drenge, som har siddet og spillet så vidunderligt smukt for jer alle sammen i aften. De var det første hovednavn, vi havde. De var samlet til anledning. De opstod på grund af den første festival i 1985. Og ved I hvad, kære venner? De har været der siden. Er det ikke fantastisk? 25 år, mine damer og herrer. Det er også en solskinshistorie. Og han er der stadigvæk et eller andet sted derude. Sådan der, jeg står her til Nibe Festival med The Bats i baggrunden. Vi hopper på at få et godt interview med dem bagefter. Det er en af de få bands, der har været alle 25 år. Og vi hopper på at få et fedt interview. Første år var de hovednavnet, så vi hopper på, at de også vil være lidt jordnære og komme ned til os og bare tale med de små danskere. Så vi ses backstage. Men jeg har jo æren af at stå her med The Bats, hvilket er 25. gang, I spiller her på Nibe Festivalen ud af 25, så det er rimelig godt klaret. Ja. Der er fuldt hus. Og ja, kan jeg starte med at få et navn? Ja, jeg hedder Jan, ja. Sandberg. Kan vi gå hele vejen rundt? Jeg hedder Christian. Og du spiller? Saxofon og keyboard. Lækker. Sille? Jo. Ja, bassist. Bassist? Ja. Og du spiller? Jeg spiller trommer. Trommer? Ja. Det er en tushy. Og du spiller? Ingenting. Ingenting. Fandango. Fandango. Lyder meget seriøst. Så ja, men hvad, nu når vi kommer ud om 25 år, spiller I stadigvæk? Så tror jeg, at lægevidenskaben de skal opfinde nogle helt nye præparater. Det gør vi ikke, men jeg er blevet spurgt flere gange i dag om, hvor lang tid vi bliver ved. Og det vi tager et år ad gangen. Ja. Fordi det er ikke sådan, at selvom vi har spillet her mange år, at vi ser det som en selvfølge.
vi håber på, at vi kommer her. Ja. Fordi at folk synes, at det, er, det vi laver, det er værdigt til at være her. Men jeg tænker, en af de største oplevelser, jeg har haft på festivalen, det var et amerikansk band, der hedder The Holmes Brothers. Og det var tre gutter, de var omkring 70, alle sammen. Så jeg tænker, hvad fanden, hvis de kan, så kan vi vel også. Ja, men det, jeg står her med forsangeren fra Knacks, Peter. Vi var til en rigtig god koncert. Hvad betyder det noget for dig, så mange unge der er ude og se dine koncerter? Ja. Ja. Det er jeg glad for. Jo. Fordi vi synes jo, at vi spiller jo, selvom man er et gammelt orkester, så prøver vi jo altid at holde det frisk, altså holde det som noget evigt ungt. Det vil beskæftige os med. Hvordan forbereder du dig på sådan en koncert? Vi øver meget med bandet, og så forbereder jeg mig på den måde, at jeg prøver at være musikalsk, altså prøver at finde ind til, hvordan kan du både slappe af i forhold til beatet, og så på den anden side også drive det frem af. Jamen, jeg har ingen fornemmelse af, at jeg står der. Når det er rigtig fedt, så ved du slet ikke, at tiden går. Så er vi der bare. Var det rigtig fedt i aften så? Ja, jeg kunne godt lide at spille. Jeg var også meget glad for publikum, fordi der var sådan en fin... Fordelen ved det en onsdag aften, det er jo, at de har ikke noget at bruge alt krudtet. Og det er en stor fordel for os, fordi vi er meget afhængige af, hvordan folk reagerer. Hvis du spiller den sidste aften, så er krudtet i hvert fald brugt. Lad os sige det sådan. Vi er rigtig, rigtig stolte her fra Station 10 og kan præsentere Vejgaard Tårnblæser Lav, hvilket er det største og afsluttende band her på Nibe-festivalen. Hvordan er det at have Nephew som opvarmningsband? Es ist ja schön für uns, eine Chance zu geben, so ein upcoming Band hier in Dänemark. So, ja, es macht uns froh, ja. Og du synes ligesom, at jer som garvede musikere, I kan hjælpe Nephew med så at blive større, når de kan få lov at opvarme for jer, eller hvad? Ja, das finden wir. Das, Das machen wir gerne. Das ist unsere Verpflichtung, die neue Generation von Musikern auch zu helfen. Und das machen wir gerne. Sehr gerne. Hvad laver I her ude på Nibe-festivalen? Jamen, vi er da ude og høre noget musik. Hvor mange år har I været på Nibe-festival før? To år. Det er mit andet år. Hvad har været den fedeste koncert, I har været op til? Det ved jeg ikke. Aura, det var fedt nok, synes jeg. Markens korridor, som lige har været, de var også fede. De var rigtig fede. Aura, sad hun ikke bare stort set stille ved sin guitar og spillede lidt? Jamen, hun synger fandme godt live, og det var hyggeligt derinde, synes jeg. Du kan godt lide de der intime koncerter. Det ved jeg ikke, det er nok lidt forskelligt. Det var sgu okay. Ja, alle mine kammerater, vi har kæmpet med telt oppe i crewcampen heroppe. Det var det fedeste år på Nibe nogensinde. Nice! Tag det i orden. Ses næste år. Det gør vi i hvert fald. Woo!